Den her er lidt sværere. Ser det, hvis du til. Kom her an. Kom her an, random cube. Oh, wow, wow. Den er faktisk meget svær. Så lige her rundt om hjørnet. Hey V-Squad, og velkommen til. Det er mig, Værsinger. Og i dag spiller vi noget mere Roblox med Snow Shoveling Simulator. Og som I kan se her, hvor det er, at Larry han står. Ham som det er, der gerne vil have de der isterninger, eller de der ice blocks. Så er der kommet noget nyt her. Og hvad tænker I? Larry, hvad skal du bruge alt det plads til? Hvad skal du holde en snitfodboldturnering eller sådan noget? Eller, Larry, skal du holde en kampplads, hvor det er, man kan kæmpe mod en ny boss? Det er nemlig rigtigt. Det allersidste er det rigtige. Det er snitfodbold. Nej, det er simpelthen, jeg tror, hvis du samler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, alle de der isblokke, så kommer der den nye boss. Men det kan jeg ikke køre igennem her. Jeg kan ikke køre igennem. Men som det ser ud til, så er der kun samlet tre. Og jeg synes faktisk, at vi skal gå op med vores kæmpe sav. Så vi har lige her. Okay, den er faktisk lidt farlig. Lad være med at køre med sav på snescooter. Vil jeg lige pointere for alle jer derude. Så bare så I gør det en dag. Lad os køre op og så samle en hel masse isterninger. Skal jeg til at kalde den? Er det isterninger? Jeg troede lige godt, jeg kunne nå rundt om der. Og så lad os prøve at kæmpe mod den nye boss. Men lad os først og fremmest lige tage en quest her. For det kan være, at vi kan få en quest med, at vi skal samle 25 stykker isterninger fra søen. Det er da ikke en dum quest overhovedet, når det er, at vi alligevel har det her. Hvad sker der her? Der sker ikke noget smidt. Der er ikke nogen, der har samlet noget ind endnu. Lad os bare begynde at save. Altså, det er jo, man skal jo kun trykke en gang. Man behøver ikke holde den inde. Der. Jeg gør ikke noget som helst. Og så saver vi løs her. Og så lige pludselig så kommer der en terning løs. En isterning løs. Det kunne godt gå lidt langsommere. Eller, selvfølgelig kunne det ikke gå langsommere. Det kunne godt gå lidt hurtigere, hvis I spurgte mig. Ligger der allerede tre derovre, eller hvad? Eller er det... Der ligger allerede fire derovre. Okay. Kan jeg ikke få lov til at save? Jo, sådan der. Godt. Jeg saver lige en til, fordi jeg har fået at vide, at man kan tage en i hænderne. Og så kan man tage to på snømobilen. Så nu prøver vi lige det. Jeg ved godt, der ligger fire derhen i forvejen, men lykker vi lige fem. Så vi er sikre på, at der er mere end rigeligt derhen. Sidste gang, der nakkede vi simpelthen fem bosser, og det gik jo rigtig godt, og I kunne godt lide det med lysværet, men nu prøver vi altså lige det her, og så ser vi, kan jeg få lov til at samle den op. Der var nogen, der påstod, man kunne vende lidt. Tie rope. Okay, nu binder vi et reb fast. Sådan der. Okay. Var det godt nok? Det ved jeg ikke. Nej. Vent lidt. Flip. Lad mig komme ud herfra. Okay. Godt. Okay. Okay. Rebet er nu bundet fast til mig. Det vidste jeg slet ikke. Hvor mange kan jeg binde fast egentlig? Jeg troede, det var bundet fast på snemobilen. Men okay, det er bundet fast på mig. Et af gang. Okay. Så fik vi bustet den myte, at man kan have flere end en. Til sundhederne kan man kun have en. Og så skal vi jo bare ned med dem. Og der ligger jo allerede fem, hvilket er jo mere end rig luksus. Og det er mega svært at styre her, fordi... Så ryger vi ud over... Yes, ikke længere end hertil. Sådan, godt. Fordi at Larry han bor lige heroppe. der er ikke så meget kontrol over sådan en her... sådan en her fyr her. Jeg synes faktisk, det er en lille smule skate. At vi bare flyver sådan afsted. Men jeg har fået set nogle billeder af, hvordan den nye boss ser ud. Og... Nej tak, jeg tror ikke, jeg vil drive hans gruppe. Til gengæld, så vil jeg lave min egen gruppe, hvor der er andre, kan få lov til at være med i. Lad os lige komme op her. Sådan her, Larry. Jeg har et stykke is til dig. Okay, jeg har jo den bare fået fast mig selv. Ice Lake. Lake Ice. Sådan der. Jeg sidder fast. Kom nu, lad mig lige komme fri. Ja, det hjælper så ikke. Hallo. Larry, hvad er den hegn, du har her? Det er farlig hegn, du har. Hjælp. Larry, hjælp. Står han bare glor? Han står bare glor på sin isterninger, og tænker, åh, det er nogle flotte isterninger, jeg har. Jeg har lyst til at køre ind i ham nu. Lad os gå op og hente de andre i hvert fald. Og så, det bliver nemmere, hvis vi bare kunne køre ud over kanten. Og så på den måde, samle en masse isterninger, få dem hurtigere ned der, i stedet for at køre den anden vej, fordi det tager en lille smule stykke tid alligevel. Vi har samlet to isterninger ud af de 25 i hvert fald. Vi skal lige have klaret den her quest på et eller andet tidspunkt. Det er helt 100. Vent lidt. Nu canceler jeg den altså lige. Fordi jeg er ret sikker på, at der er en anden quest, hvor der er færre isterninger. Der var den. Vi skal samle fem styks fra søen her.
Og lad os gå herop, og så tage en ny, binde en ny fast her. Men hvad var det, der stod der? Der stod noget, jeg ikke nåede at læse. What? Untie rope. Okay, nu binder vi den op. Jeg lød ikke at læse det. Tie rope to snowmobile. Ja! Yeah! Okay. Godt. Så kan det være, at myten om, at man godt kan have flere, den er, kan få lov til at leve alligevel. Eller hvad? Hvorfor er den bundet fast på snowmobilen? Eller ikke hvorfor, men altså. Hvorfor kan jeg ikke binde en fast til mig? Er det ikke, jeg skar der to af de her ud. Er det ikke, må jeg ikke få en af dem? Det tror jeg ikke. Jeg tror, myten lever stadig. Myten lever stadig, indtil det er, at det lykkes os en eller anden dag. Og det er så her, jeg godt kunne tænke mig at få lov til at køre ud over kanten der. Fordi så kunne jeg bare flyve ned til Larry her. Bump. Men han har strategisk sat et hegn der. Og det er jo selvfølgelig lidt træls. Og så bliver vi hævet afsted. Jeg rører den, ikke? Jeg rører ikke speederen overhovedet. Faktisk prøver jeg at bremse lidt. Sådan så, at vi kan flyve afsted her. Er I klar? Så flyver vi afsted. Mod Larry. Okay, vi bakker mod Larry. Jeg sidder fast. Jeg sidder fast igen. Lift me up. Sådan der. Ah, kom nu. Ja, sådan. Godt. Og så kører vi afsted her. Og hvor mange mangler vi så? Ja, det er jo så det, der er spørgsmålet, ikke? Også fordi det tager altså lige lidt længere tid, det her, end jeg egentlig havde regnet med. Men spørgsmålet er, om det er hurtigt at gøre sådan her. Fordi vi får 411 ice. Og hvis man sælger til ham deroppe. Jeg kan 2.000 i den her, så jeg ved ikke, om det er hurtigere end at gå og samle is på sædvanlig vis. Lad os se her. Hvor mange mangler jeg? Jeg mangler stadig. Jeg mangler altså stadig et par stykker. Vent, nå! Okay, det er jo smart det der. Jeg behøver ikke engang skære dem op. Jeg skal bare aflevere dem hos Larry. Så får jeg point. Eller så tæller den som en. Okay. Jamen, det ændrer jo det hele fuldstændig. Jamen, jeg tror lige, at vi samler en hel masse is her. Og så vender vi tilbage, når det er, at jeg har... oh my god. Det gør jeg ikke, det der. Ja, nu skal jeg køre hele bjerget forfra. Og så vender vi tilbage lige om lidt, når det ikke går så galt. Værsgo, Larry. Et styks is. Nu mangler vi faktisk kun et styk is mere. Og... vent, hvor er det henne? Der lå et stykke lige heroppe. Åh, det ligger der. Okay, det ligger lige der. Det er en eller anden grund, da det var, jeg skar det op af søen, så fløj det bare simpelthen ud. Det fløj bare i helvede til, og så landte det deroppe. Jeg ved ikke helt, om det kan tage sig for os at hente det, i hvert fald. Men kan I huske myten om, at man kan have to stykker isterninger på sig for at køre rundt? Mm-hmm. Nu skal vi op og se, om vi kan buste den myte. Vi kan slå den. Vi kan finde ud af, hvorvidt om den passer eller ej. Eller hvad det er for noget. Der er nogen, der har sagt det. Der er også nogen, der har sagt, man kan have tre stykker. Det er ikke... Det er en endnu vildere myte, vil jeg lige våge at påstå. Men lad os lige komme herop, i hvert fald til at starte med. Fordi ellers skal vi slet ikke få fat på nogen som helst. Og så skal vi altså lige save stykker og to stykker is ud af søen her. Det er altså godt nok en stor sø, og der er mulighed for, at der kan være 20 mennesker. Hele serveren kunne være herinde og save på én gang. Og jeg tror ikke, det vil lykkes os at fjerne alt is fra søen af. Så ja, det er ikke fordi, det er sådan dyb en sø heller. Men nu skal vi se, om den der bugger. Det gør den heldigvis ikke. Og hvis jeg skal godt nok kunne bruge et stykke, men nu prøver vi skal lige teste det. Vi skal lige buste myten. Vi skal lige ødelægge den. Vi skal destroy den. Vi skal knuse den, som er det isterning, vi bare lige... Nå, nej, det er ret svært. Det, vi skal ikke gøre på den måde. Men nu saver vi lige det her ud. Det tager faktisk ret lang tid at save det her ud. Det er lidt... det kunne de godt have gjort lidt bedre. Nej. Du skal ikke gøre ligesom de andre. Okay, det gjorde den ikke. Det gjorde den heldigvis ikke. Det er godt. Så, det jeg fandt ud af, det var, hvis du går hen til den her, til snemobilen her, og så skriver du, eller trykker du E for at binde rebet fast der, og så løber du hen til en anden isterning. Nu skal jeg måske have gjort det anderledes, fordi at den her isterning, den er længere væk, så skal jeg til at løbe den vej. Så løber du hen til en isterning her. Jeg har det sådan lidt dårligt med at kalde det isterning, når det er sådan en kæmpe klub. Det er jo nærmest en bagtosting. Altså, sådan der. Så har jeg bundet reb fast på mig her. Og jeg ved ikke, om det er så muligt at binde en mere på en eller anden måde. Men det er lykkedes mig at slå myten. Eller bekræfte myten i hvert fald. At det kan faktisk godt lade sig gøre at få to stykker is
terninger, isklumper på en gang. Prøv lige at se her. Sådan der. Man binder en fast i en selv, og så binder man en fast i snemobilen. Men så er problemet, når man når hertil. Det er, at man skal bremse. Det er ikke altid, det lige lykkes at bremse. Og så skal vi altså lige sådan her, og så kører vi ud over her. Det plejer altid at være den hurtigste rute, og bare at tonse ud over her. Og så hernede på den her sti her. Den anden rute, den er lidt mere besværlig at tage. Det gode ved ræbene, det er, at de er meget, meget stærke. Så de giver ikke slip på nogen måde i hvert fald. Og nu er vi faktisk ved at være klar til at spawne den sprit nye boss. Sådan. Larry, er du klar til at spawne os den Hvad laver den der? Kom nu hen til Larry. Hen til Larry. Sådan der. Larry, er du klar til at spawne den sprit nye boss? Det er jeg i hvert fald. Nu, gør det, Larry. Sådan, en manacle cube er spawnet. Åh, vent, kastet. Ej, hallo, jeg skal lige sælge noget mere is. Sælg det der med is. Jeg har bundet den der fast. Nej, jeg sidder fast til den her. Jeg kan ikke få lov til at sælge den. Jeg vil lade det. Nej, hallo. Jeg bliver nødt til... Untie rope. Åh, nej, det tager tid. Det tager tid at gøre. Er jeg untied? Jeg er untied. Okay, den her er lidt sværere. Ser det vist ud til. Kom her, random cube. Wow. Den er faktisk meget svær. Og igen er der ikke nogen lyde. Det er så ærgerligt. Okay, så det er noget med, at jeg skal lave lyde, ikke også? Okay. Kom, lysfærd. Men giver jeg overhovedet skade på den? Jeg giver slet ikke noget skade på den. What? Hvorfor kan jeg ikke give skade? Men skal jeg give skade med saven? Jeg giver ikke skade med saven. Hvorfor kan jeg ikke skade den? Nej, jeg skulle ikke have trykket den der besked væk hen i siden, vel? Jeg kan ikke se, hvorfor... Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan skade den. Hvad skal jeg bruge til at give den skade? Skal jeg bruge de der boss... Eller boss... boss... nej, okay. Ja, selv det der... Ja, vi stikker af. Vi stikker af lige indtil videre. Og så kører vi altså lige ned og ser, hvad der er at købe af ting og sager hernede, fordi... det havde jeg sgu ikke rettet med. Vi skal lige ned og se, om der er noget at købe ned i butikken, fordi lysværet, det giver ikke noget skade på den, ser det, hvis du til. Whoop! Og det kan jo være, at man skal bruge noget specielt. I don't know. Sådan der. Jeg ved faktisk, noget jeg tænkte på, det var, hvis man de andre steder køber og sælger ting. Så om man så kan... spawn andre bosser de andre steder, hvor det er, at man... når det er is. Okay, lad os se her. Ice Spear. Rip the ice boss to shreds with this massive spear stronger during combat than when I... Men der er jo kun én ice boss. Den, ham der, han er jo en anden slags ice boss. Jeg må lige prøve at finde ud af det. Nej. Det er simpelthen for dumt, det her. Det er simpelthen for dumt. Jeg var lige ude og læse hurtigt på den nye update, og hvordan der var ledes. Og der stod, at jeg skal... Jeg bliver nødt til at stikke af igen. Jeg skal have bundet en iskube en isterning fast til snemobilen. Og så skal jeg bruge den til at give skade. Jeg ved, om jeg kan bruge den derop. Han kaster ham hernede, mand. Han er faktisk ret hård. Og jeg kan ikke tage ham der er derop, fordi Larry han vil gerne købe den is, der er derop. Og det kan jeg ikke rigtig sælge lige nu, fordi der er en boss i gang. Så derfor bliver vi nødt til at køre op og hente et helt nyt stykke is. Men vi skal kun bruge et stykke. Og det skal vi så binde fast til snemobilen, og så skal vi køre rundt, og så give den skade med det. Det er åbenbart sådan, man giver ham skade. Og der var så lige en lille snestorm imens. Sådan her. Okay, lad os lige få... Nu skal vi lige save en her. Ej, mand. Amatørværsinger. Hashtag amatørværsinger. Hvad sker der for, at jeg ikke... Jeg troede bare, det var ligesom de andre. At det var nemt nok. Det var bare lige... Bada bing, bada boom. Gav vide som den der cave ice... den der cave boss, om det er... Om det er det samme med den. At der er problemer med den. Okay. Så hen og hente den iskube her. Og man skal kæmpe den på en eller anden bestemt måde. Det finder vi i hvert fald ud af, for det er min plan, at vi skal prøve at nakke den senere i den her episode. Altså den anden ice boss her. Men nu skal vi ned, og så skal vi prøve at se, om vi kan klare den her sprit nye ice cube manacle boss. Og det er lidt nemmere, tror jeg, når der er en i stedet for to. Jeg skal lige huske. Når jeg kommer ned der, så vender jeg altid snuden op ad bakken, og så sætter jeg bare speederen i full bond. Nu kan jeg slet ikke se noget. Sådan der. Så, nu kommer vi. Nu kommer vi, Ice Boss. Hvad hedder den? Manacle Ice Cube Boss. Ice Cube Boss. Hvor er du? Come get some. Get flicked.
Åh, vi gav noget skade. Jeg ved ikke hvor meget, men vi gav noget skade. Vi kører lige igennem her. Sådan der, vi gav 500 skade. Hvad hvis vi bare kører rundt sådan her? Giver vi så 600 skade? Og hvis vi kører rundt sådan her, så kan han lige godt ikke ramme os, men vi giver skade hele tiden. Okay, ikke hele tiden, men altså... Øj, hvad? Nej, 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 han skal ikke... Han kaster mig op i min nordmobil. Det må han ikke, det der. Øj. Jeg må ikke lave throw attack. Oh, så bliver han lige til en isterning der. Kom herhen, kom nu herhen. Nej, jeg er i gang med at lave donuts, is donuts. Au, han giver skade på det der. Men så giver jeg skade med den der. Og når jeg giver så skade her, det gør jeg ikke. Åh, det er faktisk ret svært det her. Okay, sådan her. Nu er den god, den er god. Ej, den var overhovedet ikke god. Den er god, der. Der gav vi, åh, 800 skade. Wow, er det fordi vi havde meget fart på? Jeg tror muligvis det er fordi vi havde meget fart på. Lad os lige prøve, se om vi kan få en med meget fart på her. Åh, det kunne jeg slet ikke. Okay, vi kører ikke lige igennem, sådan der. Gav vi skade? Nej. Han har ikke engang mistet halvdelen af sit liv. Ej, hvor er vi dårlige. Han har bare givet meget ham her. Apropos forresten, den der quest der, hvor jeg skulle samle 5 stykker i is, den gav 19.000. Hvis det var, I tænkte over det, hvor mange penge den gav. Men den gav 19.000. Okay, kom til. Nej, nu laver han throw attack igen. Okay. Sådan der. Nu er han meget bedre. Vi skal have ham ud i det åbne, fordi sådan så jeg kan lave de her donuts her. Okay. Nej, det var alt for sent. Det er faktisk ret svært. Hvem har du fundet på det her kampsystem? Det er bøvlet. Sådan der. Øj, det var god. Lad os prøve igen. Så, wow, lige når han laver sådan en isterning, det er ikke fair. Ej, så tæt på det. Kør frem, og så drejer vi. Okay, jeg har mistet liv, men ikke så meget liv. Sådan der, 800 skade, den var god. Ja, så, øj, han nåede lige at godt komme ud i isterningen. Sådan der, okay, nu tror jeg næsten, jeg har luret den. Sådan, øj, hvad laver han nu? Han laver charge attack. Don't charge me. Jeg er faktisk lidt glad for, at der er hegn rundt om her, fordi det havde gået helt galt, hvis der ikke var et hegn. Så havde jeg da kørt ud over masser af gange. Eller i hvert fald isterning var flået over masser af gange. Sådan der, nu er den god. Nu skal du bare blive stående der. Maniacal cube. Sådan der. Ja, det er godt. Vi giver rigtig god skade. Den giver rigtig god skade. Okay, nu rykkede han sig så selvfølgelig. Så, det var tæt på. Det var tæt på. Hvor meget liv har han tilbage? Han har ikke meget liv tilbage. Han laver charge attack. Jeg vil gerne give hver ting en krammer. Jeg kan ikke få lov til. Sådan der. 800 skade. Og en gang til, så er han sikkert gone. Kom så, den kommer der. Nej, det gjorde den ikke. Men den kommer der. Boom, vi fik ham. Wow, nej, jeg nåede ikke at læse det. Ja, hvorfor læste jeg det? Jeg glemte at læse det. Men der stod i hvert fald, at jeg gav 100% af al skaden der. Sådan der. Wow, så fik vi det i hvert fald klaret sådan en super godt. Der mangler altså virkelig nogle lyde. De burde virkelig tilføje nogle lyde, men vi kan allerede nu sælge det, og så er der nogen, der måske kan gøre brug af det, eller sådan noget lignende, og vi har nu 9.000 stykker is. Og nu vil jeg faktisk køre ned i isgrotten, fordi jeg vil derned, og så vil jeg samles is sammen til at klare den boss, der er dernede. Og den anden boss fik vi afklaret, der var nogen i kommentaren, der sagde, at vi skulle bruge 5.000 stykker is. Og jeg tænkte, spawner der en boss her? Hvad? Det finder vi ud af med sammen. Vi bruger vores... Og lyssvær her, som er lilla i dag. Sidste gang var det grønt. Og hvidt på et tidspunkt også. Så bruger vi det her i lyssvær til at samle noget sne. Og så fylder vi lige den her op. Og så ser om der spawner en iceboss. Det skulle undre mig meget, hvis der spawner en iceboss hernede. Fordi det virker sådan lidt... der er alle mulige civile, ikke? Og der er boliger og sådan noget. Så det virker måske lige overkant. Men nu finder vi altså lige ud af det. Og så vender vi tilbage her om 2 sekunder. Jo, det sker faktisk. Der spawner rent faktisk en isboss her. Det havde jeg faktisk ikke engang regnet med, at der ville gøre. Men der spawner åbenbart en isboss, når det er, man samler is de andre steder. Jeg tror kun, det var oppe ved Ice Wizarden, men hernede, der spawner så også en. Og nu skal vi så lige tæve ham her. Han tog ikke ud til at have så meget liv. Ja, kun 1500. Ej, det er stadig mere end, jeg tror, jeg fik en på 1100 sidste gang, da vi spillede. Men nu skal vi skal altså lige passe på de der attacks, fordi jeg begynder at miste mere og mere liv her. Og det er lidt svært at se, hvor det er de der blizzard balls, som han laver, de er henne.
når det er, at... Når det er, det er... Når det er, der er en blizzard, i hvert fald, kan han ikke komme hen sådan lidt hen til mig her? Fordi jeg har altså ikke lyst til at dø. Sådan der, nu kan jeg i hvert fald lidt nemmere se den. Åh, der er ice poop. Ice poop. Men jeg har super svært ved at se, hvor det er, han kaster noget af det. Der var en blitz. Den nåede jeg så ikke engang ud af. Okay, og sådan der, så døde han så. Og det fik vi så en god bunke penge af. Men okay, så har vi i hvert fald bekræftet den myte, at der spawner en der. Det kan jo også være, at vi på et tidspunkt skal hen og så tjekke ud. Nu kommer jeg til at gå ind og så ud med det samme igen. At vi skal tjekke ud, den anden der er ham der oppe på vej op ad bjerget. Prøv at se, hvordan om der spawner en boss der. Fordi det tror jeg nemlig også, der gør. Fordi han laver også en bunke is. Men nu skal vi her ind til at starte med, og så skal vi have samlet nok til det. Jeg ved ikke, om der er en, der har gang i en allerede. Jeg synes, jeg kan høre noget herinde. Jeg synes, jeg kan høre en bil. Er byen lige ovenover, eller sådan noget? Det kan godt være, at byen er lige ovenover. Det ved jeg jo ikke. Men det var jo hernede i enden af grotten her. Nu håber jeg lidt, at der faktisk... Men får man noget af sammen? Dem der kan man ikke samle noget på. Så hopper op her. Om jeg behøver ikke engang hoppe. Okay, det er fint. Okay, så jeg kan samle is her. Det er godt, det er godt, det er godt, det er godt, det er godt. Vi kan samle isen her. Og så er der så herhenne... Her, ham der cave experten. Godt, så der skal vi have... Men jeg har noget is at sælge. Jeg har en lille smule is. Sådan der. Så er der lige et lag is. Og nu skal vi samle 5.000 stykker is. Og så er vi altså klar til at kæmpe mod den næste boss. Jeg tror faktisk heller, jeg vil samle de her stykker, fordi de giver 16 de store farverige nogle her. Og de er kæmpe store. Så dem behøver man ikke vente på spawner. Så kan man bare lige... Ja, der er meget af dem i hvert fald. Og det er super lækkert. Det er super lækkert. Den er næsten fuld. Jeg tager sådan en her. Prøv lige at se. 600 stykker. Hvor mange får vi? Kan vi nå over 800? Det kan vi godt, men spørgsmålet... Det, okay, vi nåede lige akkurat over 800. Jeg skulle til at spørgsmålet var, om vi kommer over 900, men det gør vi så ikke. Så vi kan ikke... Med sådan to her, tror jeg ikke, at vi kan nå at fylde hele rygsækken op, men det går i hvert fald stærkt, og det er da super rart. Men vi skal bruge to rygsække af det her, og det tager selvfølgelig lige lidt tid. Så vi vender tilbage lige om 2 sekunder, når det er, jeg har fyldt det der op derinde i, og fyldt rygsækken op. Så vi er klar til at spawne en kæmpe boss. En af de nye bosser her. Cape boss. Køb mit is. Okay, det var stadig ikke nok. Jeg tror, han mangler... Jeg har givet ham 2 bunker, så han mangler lige nogle få 100 eller sådan noget lignende. Til gengæld så er der faktisk kommet sådan 2 fans ind i grotten her. Nu er de så lige blevet væk. De var i hvert fald herinde og gik og samlede nogle ting og sagde. Og så hyggede vi også lige herinde, og de sagde hej, og jeg sagde hej, og så går jeg og samler det her. Men okay, de er åbenbart smuttet videre, de skal ud og samle noget, sådan noget is. Little Lion og Tiny Turtle herinde. Og Blue Teenager.dk. Okay, yes. Der var utroligt så mange danskere derinde. Nå, ja, det er også, det må det jo selvfølgelig godt være. Det er jo ikke, fordi de ikke må. Men jeg bliver nødt til at ty nogle gange til at samle de her små nogle op, hvilket er lidt irriterende. Eller dem, der ikke er farvet, fordi det tager dobbelt. Nå, RIPBlueTeenager.dk. #RIPBlueTeenager.dk. Okay, der er ikke nogen farvet her, så jeg gider ikke gå hele vejen ned i enden af grotten her. Så vi samler bare dem her, selvom det tager dobbelt så lang tid, fordi de er kun for 8 gange. Men vi skal ikke bruge så mange. Vi skal kun lige bruge 1000. Mindst så er det, vi har nok her. Lad os lige... De farvede plejer faktisk at spawne forholdsvis hurtigt. Det gjorde de i hvert fald lige før. Jeg ved selvfølgelig ikke, om de gør det igen. Men nu har vi 500, så mangler vi kun 400 mere. Så er det nok... Jeg skal ikke have lysværet frem, når jeg går over broen. Men nu skal jeg lige ramme et ræb eller sådan noget. Så siger shit. Og så falder jeg ned. Og så ræb er sikkert. Det skal vi jo løde her. Hvor meget har vi nu? 650. Mangler vi ikke så meget endnu. Og her samler vi den her ind. Og så går vi altså lige op, og så ser jeg, om de andre, de spawner derop ovenpå. De store farverige nogen, fordi at jeg glæder mig lidt til at kæmpe mod den her. Jeg håber ikke, man skal kæmpe mod den på en eller anden speciel måde, som jeg ikke har fået læst op på, fordi så den måde, jeg fandt på ud af, hvordan man klarer den her boss, det var at læse det i den seneste opdatering ind i spillet. Jeg havde håbet på, at der var noget. Okay, nu prøver vi altså alligevel med de her 700 stykker is her. Og det var at læse, at der stod, at man skulle bruge snowmobilen, men det står der ikke længere for den her. Nu finder jeg ud af det. Ej, det var ikke nok, man. Vi mangler stadig 300. Kan I ikke spawne op igen, de her?
Der er især dig. Jeg kan ikke få lov til at høste det sidste her. Ah, træls. Nå. Ja, det er jo selvfølgelig, det er jo selvfølgelig sådan, det går nogle gange. Jeg havde håbet på, at de var spawnet, sådan, så jeg lige kunne samle den, eller at det var nok det, jeg havde. Så man mangler i hvert fald minimum 300 mere her. Hey, Blue Teenager, det går velkommen tilbage. Så, og de der krystaller der, det er bare rent krystaller. Eller diamanter. Måske er det forskellige slags diamanter. Emeralder og edelsten, tror jeg det er, man bruger som fælles betegnelse. Okay, så nu skal vi simpelthen gå hele vejen tilbage i grotten. Åh, det er altså ikke en... Der er så de her kæmpe store nogle her, dem kan vi så tage. Men det er helt tilbage i starten af grotten, mand. Det ville have været rart, hvis jeg ikke behøvede at gøre det. Men det går stærkt. Det går lynhurtigt at få samlet den med det her. Og det kunne være selvfølgelig rart, hvis dragen aktiverede nu. Okay, det kunne være, at det var sket. Det kunne jo være, hvis det var sket, så havde det gået helt bananas. Så havde det været... Så er vi ved at få... han har en thermal suit, ham der, så det vil stå til. Han har også den der uendelige rygsæk. Ja, han har en uendelig rygsæk. Sådan, 700 stykker is. Det er i hvert fald mere end rigeligt. Lad os se at komme op, og så se at få bekæmpet bossen. Det kan være Blue Teenager, DK, han kan hjælpe mig her engang. Hvis han er heldig, vel at mærke. Eller hvis han følger med her, det. Og så er de der selvfølgelig spawnet her nu. Ja, selvfølgelig. Okay. Hvor er han ikke med? Han er ikke helt med i hvert fald. Men han, det kan være, han... i hvert fald, der kommer en besked, når der spawner en boss. Og så skulle han meget gerne være i stand til at kunne finde ud af, hvad det er. Hvad er det? Har jeg nogen quest? Jo, help defeat a cave creature. Nå jo, den quest, jeg havde fået. Og det er jo super smart, fordi at det er jo det, vi skal til at gøre nu. Vi skal hen og så nok defeat et cave creature. Sell is. Sådan. Så er der cave creature. Location. Ice gate. Cave tier. 45.800 is. Og den har 10.000 liv. What? Okay, that's pretty crazy. Okay. Der kan man lige se der. Blue Teenage, det går. Han har simpelthen et spyd. Og det spyd, det er rimelig wild mod en cave creature. Så det vil stå til. Okay, jeg har lige mistet handling om liv mod cave creature. Og den har 10.000 liv. Det bliver svært nok, den her. Oh, hvad laver han nu? Han sidder i skovskidestilling. Han spawner simpelthen små cave creature. Han laver rullestenen. Han laver rullen. Og rulletrikket. Og der kommer lige krystaller. Han laver simpelthen krystallerne. Krystalspawning. Okay. Ja. Men Blue Teenager DK kæmper bravt. Kæmper bravt. Og jeg prøver at undgå at blive ramt. Ej, der blev jeg så ramt. Ej, godt jeg er ikke døde der. What, jeg har mistet næsten ikke noget liv på det der. Okay, hvad laver han nu? Han har spawnet små cave creatures. Blue Teenager, tag dig dem. Ja, det er faktisk meget rart, han lige er med her engang. Og hjælpe mod den her, fordi det havde været langt sværere, hvis han ikke havde været med. Så er der rulletræk. Pas på, der er rullet. Okay, sådan der. Jeg giver kun 30 skade med min den her. Det kunne være, at vi måske skulle have købt os. Nu har vi snart 20.000 stykker is. Det kommer i hvert fald til at have efter det her. Ja, vi har nakket den her. Så skal vi have købt os noget bedre til at nakke de her ice creature eller ice bosses, eller de forskellige bosses i hvert fald. Pas nu på, han laver rulletræk hele tiden. Nej, nu har han rulletræk igen. Blue Teenager, du skal ikke dø. Jeg skal ikke være alene med ham. Jeg skal ikke være alene med ham. Han har mere liv end nogle af de der ice bosses, der har til sammen. Han har mere liv end alle dem, jeg nakkede her i sidste episode. Der nakkede vi jo 5. Og til sammen. Kom så. Nå, nej. Blue Teenager, du har alt for lidt liv. Og nu laver han laver skovskideren, det vil sige, han laver små cave creatures. Sådan, de levende. De laver også de der tricks der. Og så laver han krystallerne. Ja, krystallerne er lidt forudsigelige. Han ruller rulletræk. Pas nu på. Sådan der. Godt. Der er styr på det. Au. Jeg tog skade. Jeg ved ikke, om jeg behøver at løbe rundt. Jeg ved slet ikke, hvor meget jeg behøver at løbe rundt. Sådan der. Og der er en, der kommer en til. Little Lion kommer og hjælper. De har begge to spydet. Sådan, marker. Det betyder selvfølgelig, at jeg bare får mindre ud af det. Men det er sgu da meget fedt at have nogle folk, der lige hjælper til her engang. Og jeg får selvfølgelig også questen herude. Når det er, vi har klaret den. 500 tilbage har han i liv. Vi skal nok klare ham. Sådan, 100. Sådan, han døde. Vi fik 13.000 for den der. Og vi fik 4.500 og 180 stykker is. Og vi gav kun 10% af alt skaden. Det er utroligt kun 10%. Wow, det er ikke særlig meget. Det er ikke særlig meget, hvis man tænker over det, så vi skal helt klart have klaret os en, hvad hedder det, eller fået os et nyt våben der at kæmpe med. Lad os gå herhen og så se her. Vi har et Manicure Group, et Cape Creature og 7 Ice King Kills. Der kommer flere og flere isbosser på der, ser det vist ud til kun 10% skade. Det er faktisk lidt overrasket over, at det var så lidt.
Hvor blev de andre af? Nå, okay. De er nede i den anden. Det er også fint. Nu vil jeg løbe op til våbenskuret og se, eller hvad den hedder, Tip, Bob, hvad var det, der var Jim, Bob og Tim. Er det ikke Tim, han hedder? Jeg tror, vi kaldte ham Tim. Var det ikke Tim? Jo. Nu hedder han i hvert fald Tim. Lad os gå op i Tims skur og så se, om han sælger nogle af de der gode nogen til at nakke isbokser. Nå, jeg skal ikke løbe ind igen med den samme her. Sælg isen. Ja, det kan vi lige så godt. Sådan, så har vi fået solgt isen der. Eller også, ja, nej, jeg kan ikke betale sig for os at gemme den. Og jeg troede lige, der var en, der var kommet ind med en plov herind. Okay, bugget herind. Men det var det så ikke. Det var bare, ice containers. Så, Tim, lad os se her, hvad du sælger. Nej. 150.000, 22.000 stykker is, det kan vi godt skaffe lynhurtigt. En ice battle axe, men er den bedre eller dyrere? Den der ice boss, rip ice boss to shreds, det er massive spear, og det er den de der drengebror, der de brugte, de to drenge der, var Little Lion og Blue Teenager, det går. Så det kan være, at vi skal overveje at investere i den, hvis vi skal nakke mange, mange flere bosser. Men uanset hvad, så er den her episode nået til vejs ende. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med. Hvis I godt kunne lide den, må I meget gerne give den et like. Og hvis I meget gerne vil se meget mere fra Værsinger, så kan jeg stærkt anbefale, at dernede, kan I se dernede, hvor der står mere, der kan I se endnu en video fra mig, Værsinger. Og så vil jeg ellers sige tusind tak, fordi I har set med igen. Og vi ses igen i næste video. Hej hej!